Så er der et lille morgenkig. Vi er på Quinto de Bonfim. Klokken den er 20 minutter over 8. Og det er det her, man står op til. Dejlig, kølig morgen. Vi har Pinjau hernede. Så har vi huset her. Bonfim. Og det var herovre, vi sad i går aftes. Og fik middag. Sammen med Gustavo de Vesas og Charles Hemmington.